kører vi. Hvor kører vi her? Vi kører derudad. Status på vores stævnstur. Hvad siger vi? Det går skide godt. Vi har fået på den gode side af 50 fisk. Vi har faktisk fået rigtig, rigtig store fisk. Vi har også fået små fisk. Vi har også fået store fisk. Og vi har fået store fisk, ja. Og vi har også smidt store fisk. Vi har smidt rigtig mange store fisk, og vi har fået rigtig mange store fisk. Vi kan jo lige starte med at... Hvad har du fået af... Det, der har været værd at nævne, det er, at jeg har fået 2 på 60 og 2 på 65. Ja. Skide godt, mand. Ja, det var fint. Jamen, jeg har fået en fin 70'er. Ret blank, og så har i går fik jeg en på 68. Og vi lige fik grindet det sidste af. Det er nok det vigtigste for mig i hvert fald. Det er højdepunktet. Det er højdepunktet. Det er også et godt højdepunkt. Ja, det er god standard. Jeg har fået en på 70, og så har jeg fået en på nogle 60 plusser. Jeg har smidt nogle store fisk. Der har bare så lige været et issue med min 70'er. Den er på film, men der er ikke noget billede af den, fordi at Den spralske 70'er. den var så spralsk, at jeg pillede krogen ud af munden på den, inden vi skulle have kamera, og så smuttede den skud over hånden på mig. Så kender man ham. Så kender man ham! Så kender man ham! Så alt i alt en skidegod tur. Så er den gal igen. Nu har han ikke lige fået en fisk på 75 plus her. Kæmpe fisk, det der. Jeg synes allerede, plasket det virker meget voldsomt. Jeg har ikke set den ellers. Ej, den er stor, den der, den er. Den er rigtig stor. Den er kæmpe stor. Lige skub med hængen. Ja tak. Randa. Ja tak. Ud med den. Fucking målfisk. Men de får I... Han vejer nok de der 5 kilo. 5,5. Ja, det gør den i hvert fald. Det er kæmpe fed. Nej, den er sygt tyk, den der. Hvor skal langt føj? Den går først op. Har du kampen med? Er den gået? Ja. Den svømmer ned. Jeg svømmer lige op i nettet. Hvad hedder den nu? Det ved du ikke Ja, okay. Det ved du ikke engang, men der var en stor fisk, der også sprang efter, jeg havde den. Hvad har vi fanget fiskene på? Som I kan se her, det er nogle af de udvalgte avnvejr, vi har brugt rigtig meget i forhold til vores fiskeri her det sidste måneds tid. Altså, det I kan se, ikke? Det er rigtig mange af de her farver, de er meget neutrale. For eksempel, vi har motorøl, så har vi sådan en perlemarmor for eksempel inde i sportdress af. Så har vi en cover med Damaged, som er en Wounded Sandhill, som Mads Grussel faktisk har designet. Og det sorte avn her, der har vi faktisk primært kun brugt skumringstiden. Skumringstiden morgen og aften har den her altså bare virket så fantastisk. Kæmpe anbefaling på den der. Men ellers altså meget klare farver. For eksempel at den blå Sandhill i 19 gram, den fangede vi for eksempel Nick for vores video af. Han fangede hans 75'er på. Jeg har fanget på sådan en custom farve i meget naturlige farver, men det har været rigtig naturlige farver, vi har fanget rigtig mange af vores fisk på. For at imitere den der Sandhill der, tobiser og kongetobiserne, der nu er på stævns her. Ja, vi har fanget alle sammen på en Sandhills. Alle fisk er taget på Sandhills. Savage Gear Sandhills. Savage Gear Sandhills, og de er fra grammene i 15 til 27 gram. Hvor der er inde. Fordi der er både der, og så lige derovre før. Nu sker der noget. Oj, her! Der var noget lige for mig. Jeg ved, hvad de vil have. For det virker som om, de følger efter Tobias, og de hugger meget forsigtigt til dem. Oj, der var den! Kom så! Den er... Jeg tror, den er rigtig god, den her brormand. Øj, den er stor. Nøj, den er stor. Nøj, den er stor. Fuck ja. Den bremser en lille smule mere. Ikke meget sådan der fint. Oj, den er god. Den er god. Den er på 65 sådan. Nej.
Ja, tak. Der var den. Yes! Så kom det sgu! Let's go! Ja, tak! Fuck! Den 70'er. Den 70'er! Ja, tak! Ja, tak! Ja, tak! Ja, tak, Bruno. Kom ud med den. Han får den ud og få den sved igen. Ja. Sådan der. Ja, tak, mand! 80% af fiskene, det har været på speedspin, ikke? Jo. Altså, det har været en rigtig stor læring at fiske de her flydringe, faktisk. For mange spinstop blandt andet, får fiskene til at dreje af, som vi godt vidste. Der skal fuldt smadret på. Meget korte stop, eller ikke nogen stop. Hvis du laver for lange stop, så drejer fisken af. Hvis du spoler for langsomt, så drejer fisken af. Ikke sagt med, at man ikke kan fiske langsomt og fange fisk. Det kan du selvfølgelig godt, men du øger din chance for at fange mange fisk ved at spænde rigtig hurtigt lige nu, når vandet er sådan her, og temperaturen er så høj. Ikke? Ja, så har vi lagt mærke til om natten, så kan man godt spænde den lidt ned, så det ikke er lige så hurtigt som om i dagtimerne. kan man også godt lave langsomme spindstop. Ja, præcis. Om natten, der fisker vi langsomt. Der er jo mange forskellige erfaringer, men vi gør det. Vi løfter vores stangspids 50-60-70 grader. Kører langsomt ind på spolen og nogle lange spindstop. Gerne nogle store avn. Vi har haft meget succes med 23 og 27 gram. Og ved at løfte stangspidsen får vi dem til at gå ekstremt højt, så silhuetten bliver større. Præcis. Op mod hvis det er måneskin. Måneskin var faktisk en kæmpe banger. Ja, det er fuldmåne. Ja. Det skal man altså ikke undre. Der er mange, der siger, at man ikke kan fange fisk ved fuldmåne og efter fuldmåne. Det er noget pjat. Monsterpjat. Det er noget rigtig stort pjat. Det er en skrøn. Det er fint. Så kan du godt gå ind og holde pause. Ja, den er god, den her. Den er rigtig fin. Den er rigtig fin. Jo, hold kæft, mand. Den er fin, ikke? Jo. Det er fint nok til dig i hvert fald. Tænk, hvis jeg også får lov til at prøve at fange en fisk. Ej, det er bare en farehundfisk, ikke? Ikke endnu. Yes. Så var den der. Ja, der var den nu. Kæft, den er fin, mand. Det er bare ghost. Hold nu kæft. En fisk. Ja, slap dig lige af, mand. Det er 70, Kan du være der? det er lige før, den er 70, mand. Den er kraftedeme godt nok fin, mand. Så kan jeg bare slukke på den. Jeg skal lige have den net af. Den er ikke så stor, men jeg tager den. Ja, tak. Det er lige på operation. Har du målbånd? Ja. Og man kan fange fisk i alt slags vejr. Regnvejr, måneskin, stormvejr, langt havblik, alt. Ja, præcis. Det synes jeg, vi har formået at vise på de her videoer også. Ja, vi har prøvet lidt af det hele, føler jeg. Vi har rystet på den her. Der har været fisk i. Altså, det er jo første gang, vi alle tre fisker fra flydring. Og det er selvfølgelig også første gang for mig. Og det har faktisk været utroligt spændende og lærerigt. At når man er vant til at gå ind på kysten og forestille sig, at alle fiskene de kommer forbi derinde, så bliver man væsentligt klogere, når man så lige pludselig sidder 100-200 meter længere ude og kan ramme nogle langt flere fisk derfra. Og de her flydring fra Savage Gear har været utrolig gode. De er super stabile, nemmere at have med at gøre, let at pumpe op, masser af plads til grej. Jamen, ja, udover det, så har vi jo fundet ud af, at rigtig mange af fiskene, de bevæger sig. Når vi kaster alt, hvad vi kan fra kysten af, så står vi der normalt, og så kaster vi yderligere længere ud. Altså, det er utroligt, hvor langt de går ud nogle gange. Ja. Altså, hvor mange fisk man reelt misser, når man er på kysten af. Især om sommeren. Jeg vil sige, at sommerfiskeriet er slet ikke så svært, som man går og tror. Ikke fra flydring. Overhovedet ikke. Ja. Ja.
nok en okay fisk. Den virker lidt farvet, ikke? Den ser helt gul ud, mand. Ja. Den er 55, den der, ikke det? Den er super. Det bliver bare svært at blive måle den sådan, ikke? Oh. Bare sådan cirka ikke så runder man op til det tætteste 20. Nå. Ja, whatever. Hvad ligner den? Kan du anslå et eller andet? Jamen, den var længere end det her, jo. Jeg synes, den var i hvert fald større end 55, hvis jeg skal. Hvad står der her? Jamen, den var også større end det her. Det er 65, jo. Ja, den er flot. Det var nok 65, måske. Sygt nok, godt. Ja. Altså, det er nærmest ligesom efterår, vi har fundet ud af, at når du først rammer en fisk, så er der højst sandsynligt mange flere fisk i den stime, fordi fiskene, de spreder sig ikke om sommeren, som folk går og tror. Selvfølgelig er der nogle spredte fisk, men ude på det dybe vand, der går fiskene altså i stimer. Så vores teori, det er, at fiskene, de går i stimer. Selvfølgelig er der også nogen, der er alene, men de fisk, der går derude, der er måske lige et par stykker af dem, der kommer ind nær kysten og lige skal æde. Og det er så der, man rammer dem inden for kysten af. Men ude for Flydring, der er det noget helt andet. Altså, vi rammer jo fisk på, hvor vi er 200-300 meter ude. Ja, det er ret fucking nice. Det er rimelig sygt. Og udover det, så har du også, altså ligesom når efterår, forår, altså vinter, så gemmer fiskene sig på en vis plads. I hver aften for eksempel har vi været hen ved nogle af pladserne der. Og så har de været der hver eneste nat. Ja. Altså men nu var jeg ude igen i går, og der de er sgu væk nu. Altså det er utroligt, hvordan de bare sidder og opholder sig på det samme sted. Altså hver aften. De trækker ud af. Der fik vi banget nogle gode fisk, vi gjorde. Ja. Der fik vi klasket nogle rigtig store fisk. Ja. Nøj. Han er god! Efter den ryster, mand. Wow! Rigtig god fisk! Den er stor, den der. Den er stor, mand! Ja. Ikke helt. Den vil bare gerne af. Hvor fint den er. Det er en fin fisk, det der. Nej, mand! Ja. Nej, mand, den... Knuden, mand. Den sprang kraftedeme. Hvad? Stor. Jeg ved det ikke. Meget stor. Ja, udover det, så har vi brugt det her. Bum. Så har vi selvfølgelig også brugt de her fra Savage Gear af. Nogle svømmefødder. Vi har faktisk prøvet nogle andre mærker også, men altså hold kæft, de er noget lort alt andet, mand. Altså jeg synes faktisk, at Savage Gear, de klarer det rigtig fucking godt inden for de her svømmefødder her. De fungerer helt 100% sindssygt godt. Klart de bedste svømmefødder til Flydringene efter vores mening. Altså nu har vi prøvet 2 andre, du har også prøvet et andet par. Jeg har købt nogle rigtig dyre nogle til 1.400 kroner inde i Kingfish inde i København. Og fik rådgivning derindefra, det skulle være super gode. Og det må jeg bare sige, de var super elendige i forhold til det her. Så til under den halve pris af Savage Gears svømmefødder væsentligt bedre til det her. Ja, de er ret vilde. Ja. De spiller. Den er fin, hva'? Hold kæft, den er fin, hva'? Ja, tak. Jeg fik det. Tag den i næste bølge. Jeppa. Bum. Den er sgu meget god. Jeg viste den lige op til kameraet en gang. – 65 centimeter. Tillykke, men. Ja, tak. Yes. Der var andre. Chess. Yeah! Faktisk allerede dag 1, da vi var herude, der mistede jeg jo en rigtig, rigtig flot 70'er. Rigtig sommerfisk, rigtig blank. Og der havde vi virkelig forhåbningerne op. Vi tænkte, fuck, hvor er det her sindssygt, mand. Vi starter sindssygt ud med det her fiskeri her. Ja, det men så mistede jeg den sgu. Ja, den var stor. Fuck, hvor var det ærgerligt, mand. Det var ellers været en sindssyg dag. Bare lige lægge ud med en 70'er på dag 1 der.
Og så tænkte vi, at vi håber fandme, at vi får noget andet, men altså fik vi alligevel 74'er. Er det vi er oppe på? 74'er, jeg vil sige, vi har fået måske 10 fisk over 60. Ja, det kan godt gøre det. Jeg har fået mere end, har vi ikke fået mere end 10 over 60? Vi har fået mange. Vi har fået mange over 60. Og så har vi fået mange, der ligger på omkring de 65 og helt op mod 70. Ja. Nøj. Så resten har været under 60, og vi har faktisk ikke fået særlig mange undermåler, vil jeg sige. Nej, altså jeg tror, at gennemsnitsstørrelsen, vi har fået, det er over 50. Gennemsnitsstørrelsen, den har nok ligget på de 50, ja. Har det ikke det? 50 plus, jo. Det vil jeg tro. Oj. Oj. Lige med nu. Nu. Okay, det gider det ikke. Den skal ikke med ind, nu. Store fisk! Ui, den er rigtig stor. Ej, den er stor. Nej, hvor er det sygt det her. Hvad er den her? Jeg har fandme mistet mange fisk nu. Nu er jeg træt af, at jeg mister lige fisk her. Jeg mister bare ikke længere. Øj, nøj. Ja, tak. Jeg tror næsten, den er 70, den her. Prøv at kigge den her. Han er ret stor. Shit. Er du klar? Ja. Det er flot fisk. Scheisse, mand. Nøj. Stor fisk, mand. Boom. Der er sgu nogle af dem, de er virkelig stærke. De er så stærke nu, fiskene. Det er så voldsomt, altså. Altså, det er noget helt andet. Sommerfiskeriet, det er noget af det bedste. Altså, de fisk, man får i forhold til forår, efterår og vinter, ikke, det er slet ikke sammenlignet. Det kan anbefales. Det er så fedt. Især i flydring. Flydring, det er det fedeste. Jeg kommer aldrig til at fiske sommerfiskeri på samme måde. Aldrig nogensinde. Det Det tror jeg faktisk ødelagt ikke. det for os nu. Det er faktisk ødelagt. Ja. Altså, sommerfiskeriet, det er kun flydring fra nu af. Det er så sindssygt. Det bliver aldrig det samme på kysten igen. Det gør det simpelthen ikke, altså. Fordi hvordan kommer jeg ellers 200 meter ud fra kysten af? Det kan jeg jo ikke. Altså, det er Så vores anbefaling herfra, ud og køb jer en flydring og et par svømmefødder. virkelig. Altså, det er så fedt. Altså, I vil overhovedet ikke fortryde det. Og så køb lige en redningsvest også. Køb en redningsvest. Rigtig vigtigt, ja. En rigtig, rigtig god idé. Ja. Fordi at jeg har faktisk faldet i her på en af vores ture. Ja, lidt af ekvarium. Sådan er det, når det går lidt hurtigt nogle gange. Det har jeg faktisk en video af. Det kommer vel med i videoen. Nej, ikke alle sammen. Også på enden på Kommer det ikke kysten. med i videoen? Er det rigtigt? Jeg har faktisk også faldet fra kysten af. Du er... I kan lige se videoen her. Damn. Fucking south fishing all the way, mand. Igen og igen. Det er altid det der mig. Shit. Fuck, mand. Det var ikke så godt. Der fik jeg faktisk slæbet hele min stang under bunden. Hvad siger du? Ja, har du ikke set den? Jo, jeg har det. Ej, shit. Ja, foran mig. Chok, mand. Så er jeg lige sonar der.
Jamen, vi håber, at I vil tage imod os med åbne arme, og vi håber, at I vil give os noget positiv feedback og noget negativ feedback. Hvis der er noget, I vil se mere af, så kommenter endelig, eller smid en DM, eller gør et eller andet. Vi er jo også på Instagram, Facebook, TikTok og så videre. Dem kan du lige få linket til her et eller andet sted. Kom med noget... Kom med noget konstruktivt og noget negativt. Et eller andet nu kokser den helt. Konstruktivt. Det er også svært ord at sige, men Kom med noget konstruktivt og noget negativt. Ja, det er første gang, vi laver sådan noget her, så vi vil faktisk gerne have noget ris og ro, så vi kan blive bedre. Præcis, også med i forhold til, om vi skal lægge mere fight ind, eller om vi skal have mere hygge med, hvad vi gerne se mere af. Altså, er det generelt, vi gerne se noget, når vi spiser noget mad, eller alle de her ting her. Altså, vi alle sammen er jo helt nye til det, faktisk, inde på YouTube-verdenen, så alt, hvad I kommer med, det kan bruges, så det skal I sgu ikke tænke på. I kommenterer bare. Alle inputs fungerer. Like og subscribe. Adios!